69 hold har været med. Det er simpelthen forrygende. 2208 deltagere. Med Stafet for livet, det er et sted, hvor vi alle sammen kan komme hen, uanset om vi er børn, unge, gammel, syg, rask. Her kan vi mødes sammen, stå sammen i kampen mod kræft. Stafet for livet er nødvendigt, fordi hver tredje dansker rammes af kræft. Og derfor er det vigtigt, at vi samles i kampen mod kræft. Og det er også vigtigt for lokalsamfund, at man står sammen om sådan en god sag, og det er vist her i Haderslev i år. Jeg deltager i Stafet for livet, fordi jeg selv har været kræftramt 2 gange, og så har jeg mistet en mor til kræft, og jeg synes, det er et rigtig godt initiativ, som jeg utrolig gerne vil støtte. Stafet for livet er vel egentlig en bekræftelse på netop, at kampen mod kræft er et holdarbejde, en holdsport. Og derfor så har vi brug for Stafet for livet, fordi den illustrerer jo faktisk hele forløbet for en kræftpatient. Stafet for livet 24 timer på løbebanen eller gåbanen eller hvad nu man magter, er jo en understregning af, at en kræftpatients dagligdag, den ændrer sig undervejs. Der er sol og glæde, og der er tunge timer. Der er på et tidspunkt, hvor regnen den styrter ned, og man bliver våd og trist til mode. Man fryser på et tidspunkt, man bliver træt på et tidspunkt, og så ender vi forhåbentlig i den anden ende af spektret igen med, at solen skinner, og så siger okay, jeg har overlevet det her, jeg kører videre. Så derfor er det en fantastisk illustration af sådan en kræftpatients dagligdag.